have en lille tur af min bus. Instrumentbræt, det er et old school omdrejningstæller og en kilometerbørg. Og ja, stadig miles per hour speedometer. Den er implementeret for Nordkalifornien. Den her. Jeg har skiftet betrækker på sæderne. Håber jeg kan ses. Ellers så er den holdt temmelig patineret alle vejen. Men alles virks. Så stadig den originale vinddims her. Sat kæmpe dæk på med knopper på, fordi ja, det ser bare cool ud. Alting virker. Der er lidt patinering på fronten. Fronten har været, og kun fronten har været omlakeret på et tidspunkt. Ellers er den originallak. Gamle Vestfalia-skilte her. Ja. Så indretningen her. Den har fået en hurtig cleaner, vil jeg sige. Hurtig, men en stor cleaner. Jeg har lavet nyt betræk på sæderne. Ja. Dernede under er vores køkken. Kan man lige åbne ind til det. Der er et skab her i siden, som man kan bruge. Der er bare mine sko og noget regntøj derinde. Så her er der bestikskuffe og lidt af hvert. Her ligger der kolde øl og vand og en opvaskebælge faktisk også dernede også. Så hvad har vi her? Det er et ekstra bord, man lige kan slå ud der. Så er der ekstra bord, og så er der vand i den her. Jeg har lavet det hele, og gennemtjekket alting, så er ny vandhæng på, så jeg ved, det virker. Jeg har bare ikke fyldt vand på, det er som ikke kører rundt, men jeg bruger det ikke rigtigt. Så. Yep, man fylder vand på over på den her. Et bord, man kan slå ud, så man kan lave kaffe og diverse på lidt gasblus herude, med gasblus og komfur, og dem tager jeg liggende nede under det der sæde derovre. Også opmagasineringsplads til romflasker deri. Og mens vi er heroppe, så er der en helt gammel ildslukker, som ser cool ud, og så er jeg syet nogle gardiner i sådan noget, ja, hvad skal vi kalde det? Et junkerfibermønster. Ja. Lige til, mens vi er udenfor, så kan jeg lige lukke den her. Så kan jeg lukke skydedøren. Skydedøren kører fantastisk, den er også lige renoveret. Så som en af de få skydedøre kan man lukke den. Sådan der. Og så lige den sidste lækre ting, man lige tager den derop og siger klik. Så trækker man lige bagenden ind. Hele poptoppen er renoveret. Jeg har haft den af, jeg har slædet den ned og lakeret den. Og der er nye lameller heroppe. Eller ikke nye, men lakerede lameller til tagbagagespærren. Her der er den skade, den har haft engang. Vi har banket den så godt ud, vi kunne. Men nu er det jo bare et tegn på tidens ting. Det er stadigvæk original laks. Det er lidt synd at gøre noget ved det. Men det kan man gøre meget lidt. En tribute til min gamle ven Rune. Og det er derfor, at den tidligere ejer, Grateful Dead. Basis busser, sådan en skilt skal der være på enhver bil. Så herinde tænder lyset, når man åbner. Der er en fin renoveret 1600 motor. Batteri og ellers det hele. Lyset op tænder, når man åbner bagklappen. Ja. Kan man se. California State Automobile Association. Ja. Dejlig patinering her på, den er helt vild. Det ser bare for lækkert ud. Så jeg trænger til at pudse vinduer, men alle de her Vestfalia-vinduer virker selvfølgelig også. Ingen grund til at vise det. Jeg vil gå tilbage og lige vise poptoppen indvendigt. Der er lidt trinbræt hernede, så jeg tager lige skoene af her, og så går jeg op på det. Og så kan vi komme ind her. Og så heroppe er der så en fin lang køjeseng, som man lige kan slå væk, hvis man har brug for at stå op her.
Så her der er der gardiner, man lige kan lyne ned, hvis man har lyst til. Hvis man har noget lys og luft ind i garagen. Det er der hele vejen rundt. Også den store her. Ja. Kan man også lukke ned her, hvis man skal have noget lys. Jeg har også lige skiftet det her canvas. Det sidder Spitzenglas hele vejen rundt. Ja, ellers så kan man bare sætte sig til ret her bag bilen. Lige åbne vinduet her, fordi det er varmt i dag, så jeg skruer dem her ud. Jeg er ved at dreje på den anden linje. Jeg kan også se, at jeg trænger til at pusse vinduet, men det må jeg gøre senere. Men her så sætter man sig bare her. Hælder op til en kop kaffe eller en kold bajer, eller hvad man nu har lyst til. Ja. Det var det. Hej.